Her er en hilsen fra en rigtig snot forkølet julemand. Det eneste, jeg har fået på plads til vores juleturné, det er mit skæg. Og det skal nok blive endnu mere nisset, indtil vi når frem til november-december, hvor vi håber at se rigtig mange af jer ude til vores koncerter. Bliver det lige så godt som i 2014, så bliver det virkelig godt. Martin Jønsson og Ulrik Buster og jeg har øvet os, og vi har nye sange med, og nogle af de allerbedste af dem, vi har præsenteret for publikum ved den forrige koncert med stor succes. Vi glæder os til at se jer. Og I kan forvente alt muligt, altså meget, meget julede julesange, helst dem, de andre ikke spiller. Og nogle sange, som man tænker, de hører ikke hjemme i en julekoncert, men vi prøver alligevel. Og måske også noget rock'n'roll, hvem ved. Måske kommer der også et nyt kapitel i omskrivningen af juleevangeliet ved Jakob Morild. Man kan aldrig vide, det er en julekoncert med mere, det må man sige. Jeg håber, vi ses derude. Hej.